Enja? Ja, kom. Dygtig, kom. Det er så dygtig. Dygtig. Så bliver bare stående stille og roligt. Bare lad hende få snor. Mere snor. Så går hun af spor. Så bare hjælpe hende ind. Enja? Enja? Se, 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 se. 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 Bare træk stille og roligt. Masser af ros. Dygtig. Dygtig. Enja? Kom, søg. Dygtig. Søg. Kom, søg, søg, søg. Enja? Søg. Ja, søg. Ja, dygtig. Søg, ja. Ja, dygtig. Og dygtig. Er det noget? Er der noget der? Ja. Ja. Hvor er så dygtig. Ja. Dygtig. Er det noget der? Er det der? Er det der? Ja, det Hun var er fremme godt. ved Ja, det var godt. Ja,
so godt. Når de var dækket ned. Ja, var det bejt? Skinnet, det skal helst ligge synligt, sådan at hunden den kan se det. Okay, Men så jeg kan gemme det. færdsskoene må du gerne gemme lidt ned. Ja, Men skinnet skal være sådan, skal at ligge sådan, det, ja. ja, det skal ligge synligt. Vi er rigtig fra. Men ellers, hun starter lidt forsigtigt op deroppe. Men jo længere hun kommer ud, jo bedre bliver det faktisk. Og den måde, du har fået bygget spor på, jamen det er faktisk fint nok. Bare at det lige stykke, det skulle have været startet hernede fra og gået opad. Nå, sådan at sådan at det buen- runde på toppen, eller Ja, hvad? på at sporet det runder op på toppen. Nå, ja. Hvad kan det gøre? Jamen det gør, at på de første meter, hvor det går lige ud, der får hun mulighed for at låse på sporet. Okay. Så får hun lige, hvad Hun nu får- det hedder, låst ind på, hvad er det, jeg skal. Ja, Og så begynder hun så at komme op i buen, hvor hun begynder at få noget udfordring. yes. Men ellers, så går hun rigtig fint. Altså, jeg er imponeret, fordi jeg synes jo, der var langt imellem svejs nu. Ja. Jeg tænker lige, at jeg sætter en anden snor på hende nu. Kom lige her. Den var der. Og lige stand, når du starter deroppe, så vent dig til at folde linen ud, ligesom du har den her.